Hvert år er der beboere med demens, som går fra deres plejehjem alene, selvom de ikke kan finde vej i trafikken, måske ikke kan finde hjem, og de har måske heller ikke tøj på efter vejret. Mange plejehjem bruger teknologi for at skabe en øget sikkerhed for beboerne. Hvis der er beboere, som er i særlig risiko, så kan man bruge en GPS eller en døralarm, og på den måde kan personalet få besked, hvis beboeren forlader plejehjemmet, og man kan hurtigt gå ud og finde beboeren og enten hjælpe beboeren hjem igen eller følges med beboeren på en gåtur. Plejehjemmene kan også bruge bevægelsessensorer. Så stiller man en bevægelsessensor ved siden af sengen, og på den måde får personalet besked, hvis beboeren er på vej ud af sengen om natten, og man kan hurtigt komme ind og hjælpe beboeren, f.eks. på et toilet, hvis man er i risiko for at falde. I den her video vil terapeuter fra plejehjemmet Hedevej fortælle, hvordan de har arbejdet organisatorisk med at skabe en etisk brug af teknologierne. Vi arbejder på plejehjemmet Hedevej, som er et plejehjem her i Aarhus Kommune. Vi er et relativt stort plejehjem med 85 beboere. Vi arbejder rigtig meget med demente borgere, som også gør, at vi har forskellige behov for alle typer af teknologier. Her på Hedevej har vi igennem den sidste årrække arbejdet sammen med Projekt Livstegn, hvor vi har haft stort fokus på velfærdsteknologier og hvordan vi bruger dem, men også hele arbejdsgangen i det og arbejdsanalyser i, hvordan sætter vi det hele op. Både etiske overvejelser og sådan det rent praktiske, men også trygheden i at arbejde med teknologier. GPS er et rigtig godt redskab, i hvert fald til de borgere, som har det med at gå. Vi er i hvert fald rigtig bevidste om, hvad det er for et område, Hedevej ligger til. Vi ligger lige mellem Grenåvej og Lystrupvej, så 2 meget trafikerede veje, og der er busafgange. Så derfor skal vi være bevidste om den del, og så ligger vi også i et villakvarter, så der er jo mange haver, man hurtigt kan blive væk i. Jeg vil også sige, at GPS'er, vi omtaler det jo også som et tryghedsskabende velfærdsteknologi. Ja. Det er jo for både at give borgeren tryghed i at være i de her omgivelser, men også for at give både personalet, men også de pårørende en tryghed i, at deres mor eller far er her ved os, og vi passer på dem. Og der går GPS'en også hurtigt ind og giver os den tryghed, at vi altid kan finde dem. Også selvom at de altid har været vant til at gå og gerne vil gå de ture, som ikke er noget, vi skal tage fra dem, bare fordi de bor på plejehjem. Vi oplever, at vores borgere har forskellige behov for at have den her GPS. For eksempel har vi en borger, som rigtig gerne vil tage på ture og har lyst til stadigvæk at tage på ture ind til byen, som han selvfølgelig har lov til, men gerne stadigvæk vil have en tryghed i, at vide, at vi kan finde ham, hvis han ikke kan finde tilbage. Og derfor har vi egentlig slået alarmsenderen fra, men vi kan stadigvæk track ham på hans GPS, hvis vi føler, at der er gået for lang tid fra han er taget fra plejehjemmet, til han er kommet tilbage igen. Der er også tilfælde, vi har i hvert fald også haft tilfælde af, hvor vi har haft en borger, som slet ikke skulle bede om at have en GPS på nogen som helst måde, og vi forsøgt med alle mulige pædagogiske tilgange, men uanset hvad vi gjorde, så lykkedes vi aldrig, og der er også en balancegang i, vi skal heller ikke nå til et punkt, hvor det er den, der ligesom giver os en dårlig kommunikation, fordi den skal helst ikke sætte en stopper for, at vi må få lov til at hjælpe borgere med alle de andre ting i hverdagen. Arbejdsgangen blev så, at hvis personalet fik et kald på, at borgere havde gået ud af afdelingen, og dermed var tæt på at kunne gå ud af plejehjemmet Hedevej, jamen så var aftalen, at der var en af personalerne, der skulle gå ud og finde vedkommende lige ved hoveddøren og tilbyde en god tur udenfor, så vi stadigvæk fik stillet det behov, som borgere helt tydeligt havde, men i følgeskab med også sådan så, at vi var klar over, hvor han var henne. Og det er jo ikke sådan, at borgere, bare fordi du flytter ind på et plejehjem, så skal du ikke være overvåget hele tiden. Og her er det vores plejehjem opdelt lidt i 3 huse, og bare fordi du bor i hus 1, betyder det jo ikke, at du ikke må gå over i hus 3. Og det er ikke noget, personalet nødvendigvis skal være bevidst om. Så en GPS er jo heller ikke bare et hjælpemiddel, vi tager i brug, uden at have overvejet andre muligheder. Terapeuternes rolle i brugen af GPS på Hedevej er, at det er os, der ligesom står for sådan et overordnet ansvar, forstået på den måde, at det er os, der både bestiller dem, men også er med til at vurdere, hvornår skal de gives på, og hvornår skal de tages af igen. Hvis der er tekniske udfordringer, er det også os, der ligesom bliver den, der løber med den, og vi har et tæt samarbejde med Hjælpemiddelcentret. Hedevej var jo forgangsplejehjem i projektet og i arbejdet med vores nye GPS-løsning.
Når de oplever udfordringer med understøttelsen af blandt andet GPS-løsninger, så kan medarbejderne jo ringe ind til os på hjælpemiddelcenteret. De kender os i forvejen, og vi er vant til at arbejde med sådan nogle løsninger. Og på den måde får man jo opbygget nogle relationer og en forståelse for, hvad der arbejdes med. Så når de ringer og fortæller om behov eller en udfordring, de har, så har vi nemmere ved at understøtte dem og få lavet de her ændringer og tilpasninger. Fordelen ved direkte kontakt er, at vi kender hinanden. Vi ved, hvem der er bag navnet på displayet, når telefonen ringer. Og derved så er det meget nemmere for mig, når jeg tager telefonen, hvis Line eller Frederikke ringer fra Hedevej. Så ved jeg, hvor de sidder, og jeg kender huset, og jeg har en fornemmelse af de borgere, der er derude, fordi vi tidligere har sparet om de enkelte nuancer, der er. Så fordelen er helt klart, at der er en veletableret god relation. Men teknologierne virker ikke altid, som man har regnet med. Det kan være, at man har glemt at tænde for en bevægelsessensor, eller at GPS'en er løbet tør for strøm. I de tilfælde så giver teknologierne egentlig en falsk tryghed, fordi personale fejlagtigt regner med at få en besked, hvis der er brug for hjælp. Der kan også blive sat for mange sensorer op, fordi man for en sikkerheds skyld lige sætter en ekstra alarm op. Men risikoen er, at man lidt drukner i alarmer, og det kan give alarmtræthed, hvor man enten risikerer at overhøre alarmer, eller at man simpelthen bliver så stresset og får et dårligt arbejdsmiljø. Hele tiden er der jo forskellige episoder med, hvor ambulerende eller hvor dørsøgende borgerne er. Og nogle gange er det måske meget på en afdeling, hvor der er meget vandrende borgere, som har eventuelt sådan et kald med den her demenszone på. Og så får personalet besked hver gang, de vil passere afdelingens hoveddør. Og det kan give enormt mange alarmer på tabletsen i løbet af dagen, så man kan blive meget frustreret over som personale, fordi at det er ikke sikkert, at de faktisk forlader afdelingen, men den giver stadigvæk det her signal om, at de er på tur ude på gangen. Og der er vores ledelse også med til at undersøge mulighederne for, kan vi gøre noget anderledes? Det vigtigste i arbejdet med tryghedsskabende velfærdsteknologi herunder GPS, det er, at man arbejder systematisk med løsningen for at sikre, at der ikke skabes falsk tryghed. Vi har førhen set, at man har taget en telefon i lommen og forventet, at der kom en alarm, hvis borgere forlod plejehjemmet og kom uden for geofence. Men så har det vist sig, at GPS'en har været løbet tør for strøm, eller at telefonen ikke har været logget ind i sporingsappen. Så det er vigtigt, at man forholder sig til det, når man møder ind i sin vagt og siger, at jeg er på de her 3 borgere i dag, så jeg logger ind med min bruger. Jeg kobler mig på som alarmmodtager og sikrer, at jeg får alarmer på de borgere, jeg er tæt på i dag. Og at jeg clearer med mine kollegaer, om de er på de andre borgere, som ligeledes har GPS. Og således få planlagt, hvordan vi understøtter det i vagten. Hvis vi skulle give nogle råd videre, eller skulle anbefale nogle gode arbejdsgange i forhold til teknologier på andre plejehjem, især med GPS, så tror jeg, vi vil sige, at først og fremmest man skal ikke være bange for at bruge det, for det er et hjælpemiddel, der er udviklet, og det er en enorm sikkerhed, både for personalegruppen og for borgerne og for pårørende. Vide, at vi i hvert fald synes, det har været rigtig dejligt at have en ledelse, som hele tiden har været klar til at spare omkring det, for der er også nogle etiske spørgsmål ind i brugen af GPS, og så er der alt det tekniske, som også skal virke, og der er det godt at vide, at man kan ringe til Mark. Så vil jeg sige, at implementeringsdelen omkring GPS, hvis Stellacare og hele det her setup er nyt, så skal der sættes noget tid af til det, og man skal virkelig have lavet en god arbejdsgangsanalyse over, hvordan er det lige, det her det skal foregå. For det er rigtig simpelt, når man kan det, men det er nyt, og det er endnu et sted, der skal logges ind om morgenen, og det kræver også lige en tilvænning for alle. Så tror jeg, vi kunne anbefale det her med, at man løbende sådan lige ridser op, hvad er det nu lige, det er med GPS, og hvad er det nu lige, vi gør, når der er en borger, der er gået fra stedet, og hvornår det er en ambulering, og hvad er det lige, arbejdsgangen er. Altså, vi har faktisk en hel checkliste. Hvad er det nu, vi skal tjekke ind? Og så ligesom når den bliver gennemgået, kan man også lige så godt gennemgå, hvad er det, GPS'erne kan give os. Som vi kan høre i videoen, så kræver det løbende arbejde for teknologierne til at virke efter hensigten. Det kræver, at man har en ledelse, som bakker op og kan give løbende sparring til medarbejderne. Det kræver også, at man har en tydelig ansvarsfordeling. Hvem er det, der gør hvad, hvornår? Og det kræver en systematik i at finde ud af, hvad er behovene hos beboerne, og hvad er det for nogle teknologier, der passer til. Hvis I gerne vil høre mere om, hvordan man kan arbejde systematisk med teknologierne, så har vi lavet en anden lille video, hvor Astrid Meier
der er Ph.D.-studerende ved Aarhus Universitet. Hun guider jer igennem. Vi har også lavet en guidebog, som I kan finde inde på projektets hjemmeside.